Jeg hedder Abde, og jeg er 11 år. Jeg hedder Sara, og jeg er 9 år. Jeg hedder Radin, og jeg er 9 år. Jeg hedder Scarlett, og jeg er 7 år. Hvor kommer du fra? Danmark. Jeg kommer fra Danmark. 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 Er du sikker? Ja. Hvorfor? Fordi jeg er født i Danmark. Fordi jeg er blevet født i Danmark, og jeg er vokset op her. Fordi jeg blev født i Danmark. Jeg blev opvokset derhen, og jeg kan godt lide Danmark. Og det er sjovt at være derhen. Nej, du er ikke dansk. Hvorfor ikke? Man kan ikke sige, at hvis man henter hele verden til Danmark, og at de så får nogle børn i Danmark, så bliver de børn danske. Hvorfor ikke? Du er ikke dansk, Sara. Du er ikke dansk. Jo. Nej, du er ikke dansk, Abde. Erik. Du er ikke dansk. Okay. Jeg føler mig dansk, Hvorfor? fordi at jeg har det sjovt her i Danmark, og jeg er født og opvokset, og jeg har mange venner her.